Kapitel 16. En ny virkelighed. Dubai, december 2023. Jeg vil helst blive i Mortadas arme for evigt, men jeg er bange for at stå foran politistationen for længe. Tænk, hvis de skifter mening og hiver os ind igen. Det er sikkert ikke rationelt, men det er frygt som bekendt ikke. Jeg er ekstremt bange, selvom vi er ude nu. Mortada og jeg skal tage afsked med hinanden igen, og det føles umuligt. Samtidig får vi besked fra vores advokater om, at vi bør begrænse vores fysiske kontakt. Anklagerne mod os er ikke droppet, og vi har udrejseforbud. Til forskel fra, hvad flere medier skriver, har vi faktisk vores pas. Vi kan bare ikke bruge dem. Ingen kan sige noget om, hvornår retsmøderne skal begynde, eller hvad der kommer til at ske herfra. Det eneste, jeg ved med sikkerhed, er, at Mortada og jeg skal holde lav profil. Derfor er han nu på vej hjem til en ven, mens jeg tager til Farzan, der tilbyder, at jeg kan sove hos hende. Det er midt om natten, da vi sætter os ind i bilen. I bakspejlet ser jeg politistationen blive mindre og mindre. Bag det nedrullede vindue mærker jeg vinden på mine kinder, og tårer presser sig på. Vi sidder i stilhed, og jeg har ingen ord i mig, bare ondt i maven. Det var et vidunderligt øjeblik at træde ud fra stationen, men friheden er ikke reel. Vi skal blive i Dubai. Jeg er mistænkt for utroskab, og jeg får at vide, at hvis jeg bliver dømt, kan det give op til 3 års fængsel. Jeg kan ikke klare tanken om at skulle lukke døren bag mig og sidde i en lille lejlighed. Så Farzan træder speederen i bund, og vi kører ud af Dubai. Langt væk, ud i ørkenen. Selvom jeg for kort tid siden fik min telefon tilbage, har jeg allerede slukket den, så den ikke kan spores. Jeg er paranoid og bange for, at politiet skal finde mig og sende mig tilbage til fængslet. Dubai er plastret til med overvågningskameraer med ansigtsgenkendelse. Før i tiden var det noget af det, der gjorde mig tryg ved Dubai. Nu er det omvendt. Herude i ørkenen med en slukket telefon føler jeg mig lidt mere sikker. Farzan ruller vinduet ned og tænder en af sine tynde cigaretter. Hun sætter vores yndlingssang på. Hun sukker, inden hun langsomt og alvorligt siger, "Oh my God." Hun er stille et øjeblik, før hun siger det samme igen. "Oh my God." Hvordan kan nogen finde på at opføre sig sådan over for andre? Det er som om alvoren først rammer hende nu. Som om det først nu går op for hende, at min ekskæreste har sendt mig i fængsel. Vi slutter os til Farzans 2 søstre og den enes kæreste ude i ørkenen, hvor de har grillet. Der er stadig gang i kuldene, og de tilbereder lammespyd til mig. Det er det første, jeg får at spise i 4 dage. Jeg ruller kødet ind i et stykke fladbrød og dypper det i yoghurt. Det er en underlig følelse at spise noget igen. Klokken er allerede mange, men jeg nyder at sidde i stillhed og kigge på stjernerne og mærke den kølige natteluft. 4:00 om morgenen kører vi tilbage til Farzans lejlighed, som hun deler med sine 2 søstre. Den ene søster tilbyder mig sin seng. Hun insisterer på, at jeg ikke skal sove på deres sofa. Vi ruller gardinerne ned, så morgenlyset ikke kan komme ind. Da jeg tænder min telefon, vælter det ind med opkald og beskeder. Historien om Mortadas og min fængsling er ude i de danske medier. Jeg sætter hurtigt min telefon på flytilstand for at blive fri for alle beskeder fra journalisterne. Jeg forestiller mig ikke, at jeg nogensinde kan falde i søvn så meget, som mine tanker suser. Til sidst vinder udmattelsen. Næste morgen vågner jeg tidligt. Jeg har lyst til at sove videre, men jeg kan ikke. Jeg slår flytilstand fra på min telefon for at skrive til Mortada. Han har været nervøs hele natten, fordi han ikke har kunne få fat på mig. Jeg havde brug for roen, forklarer jeg ham, og det forstår han. Min telefon vibrerer konstant. Det vælter ind med mails, opkald og beskeder. Jeg har ikke lyst til at udtale mig til medierne, og mine advokater har på det kraftigste advaret mig imod det. Farzan og jeg tager ned i det lokale shoppingcenter, hvor jeg køber en hvid abaya. En lang kjole, som jeg kan bruge til møderne med mine advokater. Bagefter begynder jeg at lede efter en lejlighed. Jeg er i chok, men samtidig har jeg brug for at handle og tage kontrol over mit liv. Det jeg følte blev taget fra mig skal generobres. Min værdighed. For første gang i mange år er jeg stille på min Instagram-profil. Mit seneste opslag er fra den 29. november, dagen inden vi blev anholdt. På billedet sidder jeg i en udendørs sofa under en parasol med Dubais blå himmel bag mig. Jeg ser så glad ud, som jeg sidder der i mit lyserøde outfit, fuldstændig uden at ane, hvad der venter mig dagen efter. Lyt ikke til de falske eventyr om, hvordan dit liv bør gå. Alles er forskelligt.
Det vil din vej til lykke også være, lyder min tekst til billedet. Jeg har omkring 400.000 følgere på min Instagram-profil, og mange af dem har jeg dagligt været i kontakt med gennem de seneste mange år. Nu mærker jeg en ny frygt komme snigende. Jeg lever blandt andet af de kampagner, jeg laver online. Det vil være upassende at begynde at reklamere for noget nu, og hvem sender mig lige en kampagne? Hvordan skal jeg tjene penge? Jeg tvinger mig selv til at give slip på tankerne og gå i stedet tilbage til det helt lavpraktiske. Jeg skal have et sted at bo. Jeg ved ikke, hvor længe vi skal være her, og jeg kan ikke blive boende på farsens sofa. Efter lidt tid finder jeg frem til en lille lejlighed, som jeg kan leje. Den kan være klar med et par dage, og indtil da har jeg fået arrangeret, at jeg kan bo hos nogle venner af vores familie. De kommer oprindeligt fra Libanon, men bor i Dubai, et lille hus, hvor jeg har fået mit eget værelse. Det er mest moren Huda, jeg er sammen med, og hun taler nærmest ikke et ord engelsk. I stedet øver jeg mig på arabisk med en app. Jeg vil så gerne kommunikere ordentligt med hende. Når jeg ikke taler telefon med Mortada eller mine advokater, er jeg med Huda i køkkenet. Hun lærer mig at lave kubbar, fataya med spinat, mens hun fortæller mig om sine børn og livet i Libanon. I baggrunden kører nyhederne på højeste volumen. Faren i familien sidder og ser tv hele dagen lang. Der er død og ødelæggelse på skærmen. Hamas angreb på Israel er få måneder gammelt, og krigen i Gaza er brudt ud. Jeg kan mærke smerten, når jeg ser billederne derfra, men jeg kan samtidig ikke forholde mig til noget som helst. Efter nogle dage hos den libanesiske familie flytter jeg ind i den midlertidige lejlighed. Min mor har altid fortalt mig, at det er de faste udgifter, man skal være påpasselig med. Det husker jeg nu. Derfor har jeg valgt en lille og billig lejlighed. Til gengæld er den også fugtig og klam. Uanset hvor meget jeg gør rent, ligger der et lag af støv på alting. Det vælter ud med skidt fra aircondition-anlægget, hver gang jeg tænder det. Virkeligheden rammer mig. Jeg bor her nu. På ubestemt tid. Jeg er tyndsligt og ked af det. Hver lyd får mig til at fare op. Jeg går bare og venter på, at politiet skal komme og hente mig igen. Beskeder tikker stadig ind fra journalister eller følgere, men jeg må ikke besvare dem. Jeg ved heller ikke, hvad jeg skal sige. Kapitel 17. Kampen for frihed. Dubai, december 2023. Foran vinduerne i min nye lejlighed ser jeg en smuk hvid moské, omkranset af en hovedvej ind til downtown Dubai. Fra moskéen hører jeg folk bede og recitere koranvers. Dagene går uendelig langsomt. Jeg går ned og handler og bruger derefter timevis i køkkenet på at lære at lave irakiske retter. Jeg vælger de opskrifter, der tager allerlængst tid. Jeg laver dolmager, som er ris og kød rullet i vinblade, og når jeg er færdig, kører jeg i lejebil over til Mortada og afleverer maden. Da jeg ankommer, registrerer jeg med det samme de mange kameraer på den bygning, han bor i. Jeg tager elevatoren op fra parkeringspladsen og bliver bedt om at vise mit ID-kort i receptionen. Mens jeg tager det frem, mærker jeg angsten, der sniger sig ind igen. Tænk, hvis der bliver slået alarm et sted. Tænk, hvis jeg ikke bør være her, og politiet får besked. Receptionisten kigger et øjeblik på mit kort og lader mig fortsætte. Jeg er paranoid, tænker jeg, mens jeg bevæger mig op mod Mortadas lejlighed. Jeg afleverer maden. Jeg tør ikke engang røre ved hans hånd. Det går ondt at køre igen, for det eneste jeg har brug for et kram fra ham, jeg elsker og savner. Tilbage i min lejlighed er jeg på telefonen med Mortada i timevis. Når vi skal sove, lader vi telefonerne være tændt på FaceTime. Vi kan se og høre hinanden og falde i søvn sammen, men nætterne er alligevel hårde. Jeg vågner flere gange hver nat, badet i sved, og mit hjerte galopperer i brystet. Min mareridt er så virkelig, at jeg kan komme af med dem igen, og det er svært at falde i søvn. Jeg drømmer, at politiet kommer og henter mig. Jeg drømmer, at jeg er tilbage til destinationen. Jeg ser ansigterne på de kvinder, jeg mødte derinde. De fleste dage besøger jeg min advokaters kontor for at tale sagen igennem. Her kan Mortada og jeg se hinanden uden at være bange. Det er en lettelse, selvom anledningen ikke ligefrem er hyggelig. Vores nye advokater består af et hold på 4. Ham, der hentede mig foran politistationen, er fra Dubai. Det er vigtigt at have en lokal på holdet, får jeg besked om. Han er en sød og venlig mand, der altid er klar på en joke. Den anden er en yngre kvinde, og derudover er der 2 egyptiske fyre på holdet. Vi ryger en masse cigaretter sammen. En dårlig vane, jeg genoptager i Dubai.
Advokaterne har gjort det klart fra begyndelsen. De tror ikke på, at vi kan blive frikendt blot på den baggrund, at jeg troede, at det ægteskabsdokument, jeg underskrev, var midlertidigt. Slet ikke, når det nu er min ekskærestes påstand, at jeg var klar over, at vi indgik et gældende ægteskab. Det er altså mit ord mod hans. En kvindes ord mod en mands. Desuden har de DNA-test, jeg fik foretaget under anholdelsen, vist, at jeg har været sammen med Mortada. Det giver derfor ikke mening at benægte vores relation. Mener retten, at mit ægteskab med min eks er gyldigt, så kan mit forhold til Mortada betegnes som ulovligt utroskab i Dubai. I så fald vil jeg blive dømt. Mortada er mistænkt for at have krænket en anden mands ære. Vi får at vide, at det kan straffes med op til 1 års fængsel. Derfor har advokaterne lagt en ny strategi. Mortada og jeg skal hverken benægte vores relation til hinanden, eller at vi har været sammen. Vi skal i stedet bevise, at min ekskæreste og jeg ikke længere var gift, da jeg mødte Mortada. Det er sandheden, tænker jeg, og den må sejre. I virkeligheden er jeg ikke så sikker. Vi har at gøre med et land, hvor retssystemet er noget helt andet end det, jeg kender til i Danmark. Hvor jeg kan ende i fængsel for noget, der slet ikke er ulovligt i mit eget land. Jeg taler med advokaterne om det, jeg læste i Koranen, da jeg sad i detentionen. Hvis man i et ægteskab ikke har været fysisk sammen i 4 måneder, er ægteskabet ikke gyldigt. Jeg fortæller dem også, at min ekskæreste gik ud offentligt i medierne og bekræftede, at han og jeg var gået fra hinanden tilbage i august. Ligesom han sendte mig en e-mail den 25. august, hvor han nævnte skilsmisse. Advokaterne siger, at det kan forstås som et udsagn om skilsmisse, og hvis han ikke har forsøgt at få mig tilbage 4 måneder efter det, så betegnes det som en skilsmisse. Sådan er det ifølge advokaterne i Dubai. Hvis manden ytrer, at han vil skilles, enten direkte eller på skrift med en sms eller mail, bliver man automatisk skilt. Anderledes er det, hvis en kvinde vil skilles. Det kan manden nemlig nægte. I det tilfælde skal kvinden gå rettens vej for at bevise, at der er en god grund til skilsmissen. Advokaterne vil have så mange beviser som muligt, så vi begynder at grave i gamle beskeder, e-mails og opkald, artikler, opslag på Instagram og alt muligt andet. Vi opretter også en ny sag ved civilretten, hvor vi altså vil bevise, at vi slet ikke var gift, da jeg blev anholdt. Hvis det kan bevises, vil det annullere sigtelsen for utroskab. Det er planen. Vi går også i gang med en sag om chikane begået af min eks, så vi forhåbentlig kan bevise, at det her er en jaloux mands værk. Imens udtaler min ekskæreste sig til alle de medier, der har lyst til at høre på ham. Det, som medierne ikke skriver, poster han selv i daglige opslag på de sociale medier. På en måde kan man jo sige, at han gør arbejdet lettere for os. Hver gang han skriver noget chikanerende eller noget løgnagtigt, markerer vi det og gemmer det i sagen mod ham. Kapitel 18. Mor i Dubai. Dubai, december 2023. Den 6. december lander min mor i Dubai. Det samme dag vores advokater, den danske konsul, mødes med anklagemyndigheden, og vores sag præsenteres for retten. Mortada og jeg er ikke med til mødet og lejer i stedet en bil for at køre til lufthavnen og hente min mor. Jeg glæder mig til at se hende, men jeg mærker også følelsen af skam og skyld, fordi jeg er havnet i den her situation. Jeg ved godt, at jeg ikke bør føle sådan, men jeg kan ikke styre det. Jeg lever hver dag med den dårlige samvittighed over, hvad den her situation betyder for hende og resten af familien. Hun omfavner mig, og jeg føler mig lille og skrøbelig i hendes arme. Hun ser smuk og stærk ud, og om sin hals har hun et tungt og stort diamantkors i en halskæde. Det laver et lille mærke på min hud, når hun holder mig ind mod sig. Jeg har booket et hotelværelse til hende og mig, og i bilen på vej derhen fortæller jeg hende om forløbet. Hun er chokeret og frastødt, men fattet. Hendes velkendte duft får mig til at tænke på, hvor bange jeg har været, og hvor meget jeg savnede hende. Jeg henter min veninde på vejen og tjekker ind med hende i hendes navn. Vi frygter, at nogen vil komme og hente os igen. Tilliden til det land, vi befinder os i, er forsvundet, og faktisk forventer vi kun det værste. Mens jeg stadig er stille på mine sociale medier, tager min mor ordet på Instagram. Et billede af mig dukker op på hendes profil.
Flere har nok set Elviras ekskæreste ytre sig med en række grove beskyldninger, især på de sociale medier og i diverse nationale medier. Pressen har herefter søgt Elviras side af sagen for at give hende muligheden for at forsvare sig. Men denne kamp bør hverken foregå i medierne eller på de sociale medier. Og så er den knap så fantasifuld og dramatisk, som den bliver gjort til. Hvis altså ikke lige den havde udspillet sig i Dubai. Faktisk er Elviras side af sagen temmelig kedelig og set 1000 gange før. Elvira ville ham ganske enkelt ikke mere, og er siden kommet videre i sit liv. End of story. Sådan begynder hun opslaget, inden hun skriver mere om min sag og situationen, før hun afslutter. Men har Elvira ikke været ret naiv? Jo, naiv og alt for godtroende. Tro mig, den byrde lever hun med hver eneste dag for tiden. Men det må være tydeligt for enhver, at dette ikke handler om at håndhæve et ægteskab, men om noget helt andet. Jeg er lykkelig for, at min mor taler min sag. Det er mentalt hårdt hele tiden at være så meget på vagt. Jeg ved ikke, hvad min ekskærestes næste skridt er, og hvad de skridt kan have af konsekvenser. Han har allerede fået mig i fængsel 1 gang, så hvad bliver det næste? I de beskeder, han fortsat sender til både mig og min familie, er det tydeligt, at hans vrede ikke er forsvundet. En morgen, da jeg er ude at gå en tur, bliver jeg genkendt af 2 danske piger, der har læst om min sag i medierne. De kommer hen til mig og fortæller, at de er kede af det, der sker for mig. De er søde og støttende, men det eneste, jeg kan tænke på er, nej, jeg håber ikke, at de skriver på Instagram, hvor de mødte mig. Jeg håber ikke, at de afslører, hvor jeg er. Frygten for det politi, som jeg før i tiden troede passede på mig, er voldsom. Den sidder i mig, hver gang jeg bevæger mig udenfor i Dubais gader. Min mor kan se på mig, hvor presset jeg er. Skat, hvis der er nogen, der kommer og henter dig, så viser jeg dem min hvide mås, og så kan de tage mig med. Du skal ikke derind alene igen. Det får mig til at grine for første gang, siden jeg kom ud af detentionen. En aften sætter vi os på sengen på hotelværelset. Min mor har sin computer i skødet, og så skriver hun ned, mens jeg i detaljer fortæller hende om alt, hvad der skete i de 3 dage, jeg var i detentionen. Det er første gang, jeg taler det hele igennem. Ordene vælter ud af mig, som om jeg ikke kan bære rundt på dem længere. Det er både grænseoverskridende og svært, men det føles samtidig, som om en sygdom forlader min krop. Hele dit energisystem skriger, siger min mor. Hun er clairvoyant, og hun læser energier. Hun stiller sig ved siden af mig, mens jeg ligger i sengen og stryger sine hænder hen over min krop, uden at røre mig. Jeg falder for første gang til ro. Snart sover jeg dybt. Mens min mor er i Dubai, holder vi møder med alle, der muligvis kan hjælpe. Min mor har fået kontakt til en brigadechef i Abu Dhabi, og vi mødes med forretningsforbindelser og repræsentanter for generalkonsulatet. Min mor hiver i de danske politikere og råber op om min sag på sociale medier. Hun er utrættelig, kæmper og knokler dag og nat. Samtidig tager hun mig med ud og shoppe lidt, så jeg kan få en hverdagsgarderobe. Det er stadig uvist, hvor længe jeg skal være her, men det festtøj, jeg havde pakket til Mortadas og min miniferie, kan jeg ikke bruge til så meget lige nu. Jeg skal have t-shirts, joggingbukser, undertøj og sneakers. Min mor og jeg tager Mortada med ud og spise en aften. Vores advokater mener, at det er smart at have hende med, så kan ingen beskylde os for, at vi gør noget, vi ikke må. Det er en dejlig aften. I de små øjeblikke føles livet normalt. Efter 2 uger rejser min mor hjem igen. Jeg tror, det er svært for hende at se sin datter i knæ. Og endnu sværere, at det ikke lykkedes hende at få mig med hjem. Hun er udmattet af de dårlige energier, siger hun. Og forklarer, at hun har brug for at få iltmasken på. Jeg forstår hende. Jeg vil ønske, at jeg kunne det samme. Før min mor rejser, tager vi en selfie. Vi smiler. Billedet bruger min mor til endnu et opslag om min sag. Det er den 17. december. Dette foto er taget lige inden jeg tog til lufthavnen. Tag ikke fejl af vores smil. Det er maskerne, vi har på, når vi ikke er alene. Sådan begynder opslaget. Min mor beskriver, hvordan hun er taget hjem, men ikke er færdig med at kæmpe for mig. Og så skriver hun videre. Lad mig endelig gentage mig selv. Elvira har været naiv og uforsigtig. Men tror du ikke, at hun selv tænkte på det, da hun blev umyndiggjort, ydmyget og bedt om at afklæde sig op til flere gange og undersøgt i alle kropsåbninger? Min mors opslag fortsætter, men især de ord rammer mig hårdt.
Også selvom jeg gav hun lov til at skrive dem, og udmærket forstår hendes bevæggrund for at skrive sådan. I bunden af opslaget henvender hun sig direkte til udenrigsminister Lars Løkke Rasmussen. Det er 3. gang, hun kontakter ham. Hun ønsker hans hjælp til at få mig hjem. Jeg ved godt, at hun nævner, hvad jeg har været igennem for at understrege alvoren. Det er hendes fortjeneste, at min sag er på dagsordenen i det udenrigspolitiske nævn, og at flere politikere presser på for at få Lars Løkke Rasmussen til at gå ind i sagen. Også justitsminister Peter Hummelgaard er i kontakt med sin justitsministerkollega i Emiraterne. Min mors opslag slutter med en bøn. Kære Lars Løkke Rasmussen, det er min 3. appel til dig. Foregående blev sendt direkte til dig den 9. i 12. og 11. i 12. Vil du ikke nok hjælpe Elvira? Måske er det det, der skal til. I hvert fald giver Lars Løkke Rasmussen lyd fra sig. Han skriver et venligt diplomatisk brev i en e-boks og forsikrer min mor om, at Udenrigsministeriet er på sagen. Noget af det, der gør mest indtryk på mig, er dog de politikere, der forsøger at hive min sag op til en principiel diskussion. Dansk Folkeparti har i hvert fald fattet, at man glemmer det egentlige problem, hvis fokus bliver rettet for meget mod individet. Min situation burde jo være et wake-up call til at udfordre systemerne i Dubai, der tillader denne form for uretfærdighed. Jeg ved godt, at man må indordne sig under et lands love, hvis man vælger at bosætte sig der. Men jeg havde godt nok aldrig troet, at det ville gå så vidt. Hvordan kunne jeg være så forblændet af Dubai, som jeg var? Dansk Folkepartis medlem af Europaparlamentet, Anders Vistisen, udtaler sig om min sag og går videre med den. Han mener, at der er et misforhold mellem offentlighedens opfattelse af det at være turist i eller at bo i Dubai, og hvad virkeligheden også kan være. Ifølge ham bærer Udenrigsministeriet ansvaret for det. Han fortæller også, at han tidligere har fået henvendelser fra danskere og EU-borgere, der har været i klemme i lande som de Forenede Arabiske Emirater. Og i perioden efter min løsladelse modtager partiet ifølge Anders Vistisen en håndfuld henvendelser om lignende episoder. Ifølge Vistisen har de Forenede Arabiske Emirater en række lukrative aftaler om eksempelvis visumundtagelser, der gør det lettere for dem at have turister. Aftaler, der ligesom handels- og investeringsaftaler bør tages op til diskussion. Vistisen mener også, at de skal behandle vestens borgere ordentligt, hvis de vil have den slags aftaler. Den problemstilling ønsker han at løfte op på EU-niveau, og i januar 2024 stiller han spørgsmålet til Europakommissionen direkte om min sag. Det bliver dog ikke muligt at få det op på dagsordenen i EU, fordi der ikke er opbakning fra de andre grupper. I tiden efter jeg bliver fængslet, har mange en holdning til min sag. Og da Nye Borgerliges daværende formand Pernille Vermund kommer på banen, føler jeg mig som en losseplads for fordomme. Pernille Vermund skriver på de sociale medier og udtaler til Politikken, at jeg ligger som jeg har ret. Hun mener, at jeg betaler prisen for at have ledet af at promovere mit glamourøse liv i Dubai. De udtalelser rammer mig, og journalister ringer som forventeligt for at få en kommentar. Jeg svarer ikke. Vil Pernille Vermund reagere på samme måde, hvis det var sket for en mand eller en ukendt kvinde fra Herning? Det tror jeg ikke. Jeg ser det som et skævt narrativ, hvor kvinder i rampelyset forventes at skulle vide bedre. En mand kan begå fejl eller møde ekstreme faktorer eller uheldige omstændigheder, mens kvinder ofte beskyldes for at have opsøgt et problem. Jeg føler mig overbevist om, at min status og udseende gør mig til en nem skydeskive i den offentlige debat. Kapitel 19. Hun må lære det på den hårde måde. Dubai, december 2023. Inden min mor rejser hjem, hjælper hun mig med at finde et andet sted at bo. En af hendes bekendte har en lejlighed, der er ved at blive sat i stand, som jeg kan låne. Det siger jeg ja tak til. Har store, åbne rum og en altan med udsigt til vand og skyskraber. Jeg er stadig svært ved at sove om natten, så jeg sidder på altanen og kigger ud på bygningerne og lysene fra lejlighederne. Jeg tænker på alle de mennesker, der bor der. Omkring mig er møblerne stadig pakket ind i plastik. Hver dag kommer et hold af indiske håndværkere og ordner forskellige opgaver. Jeg er meget taknemmelig for at måtte bo i lejligheden, mens den færdiggøres, og jeg beslutter mig for at hjælpe til. Jeg er der jo alligevel. Jeg begynder at hjælpe med indretningen og holde styr på de opgaver, der skal løses. Det er en ensom tid for mig, så håndværkerne bliver godt tiltrængt selskab. Når de kommer om morgenen, laver jeg kaffe til dem. Jeg bager også et godt dansk banankagebrød, som jeg serverer til, før vi sammen begynder at arbejde på lejligheden.
Af og til griner vi af, at jeg er skrab, når jeg fanger dem i at sidde og se TikTok på deres telefoner. Kom nu, drenge. Den der lampe hænger skævt. Lysekronen er forkert sat op, og tv'et hænger skævt. Vi har nogle hyggelige dage sammen, men jeg ved aldrig, hvornår de kommer. De ringer ikke, før de ankommer, så mit hjerte tordner, hver gang det pludselig banker på døren. Dagen i går. Jeg venter. Vi er indkaldt til første retsmøde i sagen om utroskab i begyndelsen af januar. Min skæbne skal afgøres på et sprog, jeg ikke forstår. Imens fortsætter min eks med at chikanere mig. En dag lægger han et billede op fra det hotel, hvor vi blev anholdt, og skriver noget med, at jeg må lære det på den hårde måde. Egentlig har jeg lovet mig selv, at jeg aldrig vil sætte mine fødder på politistationen igen. Men jeg er nødt til at kæmpe imod ham. Hver gang han poster noget nyt og chikanerende, skal det lægges til min sag mod ham, og det skal gøres på selve stationen. Jeg tager derfor oftere, end jeg ønsker, turen gennem Dubais vilde trafik ud til stationen. En eftermiddag er både min advokat, Mortada og jeg taget afsted. Vi har nye oplysninger til sagen og venter på at komme til at tale med en betjent. Jeg trækker en kop karak tea til mig og min advokat fra en automat. Teen er krydret og dufter af kanel og jul. Hvad har du tænkt dig at gøre, hvis du skal blive her i Dubai længe, spørger han, og jeg rækker ham koppen. Jeg ved det ikke. Jeg vil bare hjem og videre med mit liv. Jamen, hvordan vil du tjene penge, mens du er fanget her? Jeg mærker frygten, der rammer mig. Den smyger sig til mig, som et ekstra lag under min hud. Hvor længe regner de med, at jeg skal være her? Måske jeg kan arbejde som ejendomsmægler, jeg kan henvende mig til skandinaviske kunder. Kender du nogen, der kan hjælpe mig med noget arbejde? Spørger jeg, mens jeg tænker, at det nok vil blive svært for mig at sælge ejendom i Dubai, når jeg aldrig vil anbefale andre europæere at bo her. Vores advokat er en frisk fyr, der er altid klar til at ryste en joke ud af ærmet. Han er en markant anden type end de danske advokater, jeg indtil nu har mødt. Faktisk tror jeg, at han kunne have rollen som den sjove i en komedieserie om advokater. Han får mig altid til at grine, og denne situation er selvfølgelig ingen undtagelse. Han kigger lidt rundt i lokalet med et smil, før han med et grin udbryder. Ved du hvad? Jeg leder faktisk efter en kone nummer 2. Du kan jo lige overveje det. Jeg var lige ved at få teen galt i halsen og svare prompte. Det var noget af tilbud. Vi griner begge to. Imens fisker han efter sin telefon i lommen. Han låser den op og viser mig et område på Google Maps. Det er mit land. Alt det her. Jeg har en falk, en tiger og en dadelplantage, stor have. Lige noget for dig. Vi sidder i et alvorligt ærne på en politistation og er flade af grin begge to. Det er bizart, men en kæmpe lettelse endelig at kunne trække lidt på smilebåndet. Da min ekskæreste et par dage senere sender endnu et krænkende billede af mig til Mortada og andre, viser jeg det til min kvindelige advokat, før vi går til politiet. Hende er jeg efterhånden fortrolig med. Det må det betyde noget for politiet, tænker jeg, at min ekskæreste generer mig med den slags i et land som Dubai. Jeg forestiller mig, at betjentene snart forstår, at min eks er jaloux og opfører sig tosset, og så ellers dropper den sag mod os. Jeg føler mig meget lille, selvom jeg stadig står oprejst. Det hele tager på mig. Retsmøderne, der venter. Chikanen, savnet af Mortada og mine venner og familie. Og medierne, der er fyldt med historier og rygter, som jeg hverken kan eller vil svare på. Jeg er ulykkelig. Jeg føler mig ydmyget og ødelagt. Forholdet mellem Mortada og jeg lider også under alt det her. Vores relation er alt for ny til, at vi skal håndtere alt dette. Jeg tror, de færreste vil kunne bære det pres, vi har været udsat for. Nu skal vi bare holde sammen. Det her skal ikke knække os. Kapitel 20.